hvad skal vi i dag? I dag der skal jeg op og forsvare min bachelor mundtligt, og så er jeg officielt færdig og lært bagefter. Og jeg synes, det er voldnøjeren. Det er ikke bare hvilken som helst eksamen. Altså sådan, det er slut. Det er både 3,5 år, der kulminerer, og et helt liv, hvor man bare har sådan vidst, at okay, jeg skal bare gå i skole. Der er slut nu. Altså nu skal man fandme til at finde ud af, hvad man vil med sit liv. Prøv lige at se, om jeg kan få mig mad ned. Jeg har det voldvænge, som I altså, føler, at jeg skal kaste op. Nu er jeg kommet hen på min skole for sidste gang, og der er ved at være et kvarter til at skal ind. Og jeg kan godt mærke, at der sidder opkast, altså helt heroppe. Men vi er på to sider, er vi ikke? Jo. Jeg tror, at du kan folde dem i deres smileys ud. Hvor gik det dårligt, mand? Vi fik fire. Ja, det var også. Så er det, jeg skulle bachelor med et firetal, og det er sgu egentlig fint. Altså, de spørgsmål, de stillede, var berettiget, og mange af dem kom fra den vejleder, som ikke vejledte os. Jeg ved ikke, de er, der har fulgt med længe, ved, at der var en vejleder, der ikke dukkede op til nogle af vores vejledninger, og det var hende, der stillede alle spørgsmålene. Så. Men det er fint nok. Jeg er fandme færdiguddannet, nu er jeg bachelor. Who would have thought? Og nu skal vi hjem til min hund, og min mor har været så sød at komme hele vejen fra Fyn og tage med herinde i dag. Mm. Mom! I'm scared! Hi, my bachelor! My bachelor! Hi! Nu er vi hjemme, og jeg kan stadig ikke helt lige forholde mig til noget som helst. Så nu går vi lige en lille tur noget langs vand, fordi jeg skal lige lande, kan jeg mærke. Nu sidder jeg her i min stue med mine meget, meget smukke blomster, som jeg har fået min kæreste i baggrunden. Min mor er lige kørt hjem, og jeg kan slet ikke fatte, hvad der er sket i dag. Altså sådan, jeg ved, man har bare været studerende hele sit liv, og bare vidste, at når man i morgen der skal i skole, i overmorgen skal jeg i skole, næste år skal jeg også i skole, og sådan er det bare ikke mere. Nu er der ikke afleveringer, der skal laves, der er eksamener, jeg skal tage, og jeg tror, jeg lige skal bruge lidt tid på at fatte det. Så nu tror jeg lige, jeg sætter mig i sofaen lige, prøver at absorbere dagen, og så tror jeg, vi tager ud spise i aften for lige at fejre det og markere, at det er en stor dag. Så, nu tager vi ud og spiser. Jeg har slappet lidt af, lige siddet med noget arbejde, og
Nu skal mig og min kæreste ud og have noget kærestetid. Det har vi meget sjældent, da vi har fået en lille hundevalp. Og så skal vi hygge og få Dalle Valle, for det har vi ikke været i 1000 år. Det var jo vores stamsted, da vi boede på Amager. So, let's go get some food. Slutter vi så næsten samme sted, hvor vi startede. Eller næsten slutter i hvert fald. Vi er kommet hjem fra at have fået noget at spise. Det var super lækkert. Jeg kan godt mærke, at jeg er virkelig, virkelig træt nu, og jeg har det ikke særlig godt. Og jeg ved ikke, om det sådan er, fordi min krop endelig tænker, ah, nu kan jeg slappe af, og så kan alt den sygdom, der sådan er hængt lige over mit hoved, lige ramme mig med 100 km i timen. Jeg håber det ikke. Så nu tænker jeg, at når jeg lige er færdig med at fjerne alt det make-up, så ligger jeg på en sofa med min hund, så tydeligvis også mangler min opmærksomhed. Og så ser jeg et eller andet YouTube-halløj. Jeg ved faktisk ikke rigtig helt, hvordan jeg skal have det lige nu, fordi sådan, jeg ved ikke, om jeg, hvad jeg havde regnet med. Jeg tror, jeg havde regnet med, at jeg ville være sådan mega glad og mega lettet, men sådan, jeg er faktisk sådan en lille smule depri, fordi sådan, hvad skal der nu ske-agtigt? Ja. Who knows? Det er nok også bare, fordi jeg er træt, og jeg kan sove særlig meget godt. Nu fjerner jeg min makeup, så tager jeg min dyne, og så ligger jeg mig ind i sofaen. Nå, venner, jeg kommer til at afslutte den her video liggende i sofaen og med et meget sådan selvmedlidende udtryk. Jeg har det virkelig ikke særlig godt, og jeg tror også, det er min krop, der sådan... Jeg har været småsyg siden juledag, og nu er min krop sådan endelig berettiget til at kunne slappe fuldstændig af, så det er nok derfor. Jeg synes, det er sådan, at når man har været igennem en stresseperiode, og den så ender, så siger det bare puff, og så bliver man syg. Så nu vil jeg bare smutte i seng, og så lige prøve at forstå, at jeg ikke behøver at have dårlig samvittighed over, at jeg ikke sidder med næsen i en bog, eller øver på et oplæg, eller et eller andet. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses i min næste video, og husk, at I altid må komme med forslag til, hvad jeg skal lave her på min kanal, for nu får jeg forhåbentlig meget bedre tid til det hele. Kan I have det rigtig dejligt? Hej hej.